den her video her, den handler om at strikke en ret, en vrang rib. Og den er rigtig god for begyndere. Og det handler altså om at strikke en ret, en vrang rib rundt. Og jeg strikker med 3 tråd garn, fordi jeg er ved at strikke en hue. Jeg strikker i sådan noget håndfarvet her fra Madeleine Tosh. Sådan der. Og jeg strikker med en tråd Anina fra Filculana. Og en tråd Telia, også fra Filculana. Og det er altså 3 tynde tråd garn holdt sammen, og så strikker jeg på lidt tykke pinde. Og det første, jeg har gjort, det er, at jeg faktisk har slået op til sådan et ribopslag. Og hvis du følger den her video herop, så tager den dig til, hvordan at du slår op til et ribopslag. Men du kan også bare vælge at slå helt almindeligt op. Det er der ingen skade i. Og så er du der nu, hvor du skal til at sætte sammen og strikke rundt. Det, der er rigtig vigtigt, når du skal til at strikke rundt, det er, at det ikke snor sig. Så du kigger her på dit strik, og så får du ligesom foldet ud her og set, åh, er der noget, der snor sig? Nej, det ser ikke sådan ud. Så er du klar til at tage det op. Lad den korte ende hænge. Den kommer rigtig mange af os til at strikke med. Sæt en omgangsmarkør. Det kan se ud på rigtig mange forskellige måder. Det her, det er bare en. Der findes et hav, og du kan også bare tage en gardinring, eller hvad hedder det, tage en tråd garn og lave en knude på. Du kan gøre mange ting. Dem her, dem kan jeg rigtig godt lide, for dem kan man både sætte på pinden og sætte i striktøj. Men du skal altså have den op på pinden her. Og din første maske, det er en ret. Så den strikker du ret. Sådan der. Strammer en lille smule til. Den næste maske, det er vrang. Sådan der. Og når du så har strikket en ret og en vrang, så tager du garnet af pindene, og så strammer du hårdt til. Det her, det er jo altså ikke en begynder video. Hvis du rigtig godt kunne tænke dig at lære bare at strikke helt almindelig ret og strikke et pandebånd, så skal du klikke på det lille i nu. Og det er en video delt i 2 dele. Derfor så kommer der 2 videoer lige streg, hvis du følger med her. Hvis du godt kunne tænke dig bare at strikke glat strik frem og tilbage, så er det herop. Nu er vi altså nået et skridt videre i de her begyndervideoer, og vi er nået til en ret, en vrang. Så du strikker bare sådan her, en ret og en vrang. Og jeg har slået op på den her måde, for skulle du være med til at se nu her, at det her, det er en retmaske. Den er helt glat. Den strikker jeg ret. Sådan her. Den næste maske her, den har ligesom sådan nogle bump. Det er en orangemaske. På engelsk, der kaldes det pearl. Og det ligner næsten sådan, at der ligger en lille perle på. Så, men det hedder altså vrang, fordi det er vrangsiden. Så det er den, der ikke er så pæn, siger man. Så ret. Og vrang. Ret. Og vrang. Nu har jeg strikket et par masker, og nu begynder det at blive tykt inde i hånden, så det er vigtigt, at jeg lige får skubbet det ned på pinden igen her. Og så starter jeg bare forfra igen her. Ret. Og vrang. Ret. Og vrang. Jeg skubber lidt ned på pinden. Kigger på min maske. Åh, hvad er det, jeg skal strikke nu? Den er helt glat, så det er altså ret. Ret. Og vrang. Ret. Og vrang. Under videoen her, der har jeg linket til det garn, jeg bruger, eller jeg har benævnt det med garnnavn og farver. Og det er ikke reklamelinks overhovedet. Det er ikke linket op, hedder det. Jeg har bare skrevet navn og farve. Det, der kan være rigtig svært, det er, når man har lagt sit strikketøj fra sig, når det ligger her på rundpinden. Og så ligger det her, og så kommer du og tager det op, og det har måske blevet vendt. Og så tænker du, nå,
Jeg skal da strikke ret, men prøv at lægge mærke til, at garnet det kommer herover fra venstre side lige nu. Det skal det ikke. Garnet det skal komme fra højre side. Og så strikker du videre rundt. Du skal også passe på, at du ikke kommer til at få lavet sådan noget med, hvor du lige får drejet en gang rundt her. Så når du tager dit strikketøj op, skal du igen lige kigge, er der noget, der snor sig? Nej, det er der ikke. Det var godt. Så kan jeg godt strikke videre. Det er en af faresignalerne, når man strikker rundt. Det er, hvis man synes, det ser snoet ud, så er det højst sandsynligt snoet. Og har du først fået snoet dit arbejde, så er du nødt til at travle op. Nu får du lige sådan en, hvor jeg ikke siger noget. Så kan du bare se, om du selv kan se, hvad jeg gør. Og sådan i en lidt langsommere gengivelse. Og jeg har lagt lidt musik ind over, for det bliver for kedeligt at sidde og se på. Under videoen her, der har jeg også linket til en opskrift, hvor du bare strikker sådan en helt almindelig kavl, altså et halsrør i en ret, en vrang rib, hvor du skal bruge to nøgler garn. Det kunne sagtens være den her Anina her. Jeg har skrevet baby silk for de store alpaka, men det kunne også sagtens være sådan en tynd en her. Og så skal du bruge pin 3 mm, og så strikker du bare rundt i rib, og du skal bruge to nøgler garn. Og når jeg har linket til den opskrift, så er det fordi, den er super god. Det er en super god øvelse for dig, hvis det er, at du gerne vil være rigtig god til at strikke rib. Og når du har strikket hele den rib, så er du, eller hele den kavl, så er du rigtig god til rib. Og så har du også fået et produkt ud af det, nemlig sådan et halsrør. Nu har jeg strikket et par omgange. Og hvorfor var det, jeg bad dig om at sætte en omgangsmarkør i? Det skal jeg fortælle dig. Det er nemlig sådan, at hver gang du når til din markør, så har du strikket en omgang. Og dybest set, når man bare strikker sådan et halsrør her, så er det ikke sindssygt vigtigt. Men det er det, når du strikker en hue eller en bluse eller så meget andet. Og i det her tilfælde her, med denne her hue her, så på et tidspunkt, så skal jeg lave nogle indtagninger til toppen, og der skal jeg begynde ved min omgangsmarkør. Og du kan ikke bare sætte den i senere, for det kan være svært at se, hvorhen omgangen er, når man er en ny strikker. Derfor så er det super fint at have den på pinden med det samme. Og se nu her, lige om lidt, så når jeg til min markør. Sådan her. Og så ved jeg, at jeg har strikket en hel omgang. Så flytter jeg den over på pinden. Jeg tog den altså bare direkte fra den ene pind over på den anden. Sådan der. Og så fortsætter jeg bare rundt. Og sådan her strikker jeg bare hele tiden rundt, indtil min hue den er så lang, som den skal være. Eller til din kavl, som jeg har linket til herunder. Og det er jo en helt gratis opskrift, du kan hente. Til den har den længde, du ønsker. Rigtig god strikkelyst. Glem ikke at give den her video en tommel op, hvis du kan strikke rib nu.